I den her video der vil jeg vise, hvordan vi starter op på Winter Clutch fra Petit Knit. Jeg har allieret mig med 2 rundpinde her. Jeg holder en pinspids fra hver rundpind i hånden, og så har jeg selvfølgelig mit garn klar, så jeg er klar til at slå masker op. Når vi skal slå op til den her clutch, så skal vi bruge det opslag, der hedder Judys magiske opslag. Og det er et opslag, hvor vi slår op med masker på begge pinde, således at vi kan strikke videre både i den her retning og i denne her retning. Hvis du slet ikke kender opslaget, så har jeg altså en anden video, der kun fokuserer på selve opslaget, men jeg skal selvfølgelig nok gøre mig umage i den her også med at vise det grundigt. Jeg tager altså fat i mit garn her, og jeg har garnenden ind mod mig, og så hiver jeg lige ud her, så jeg har nok garn til det antal masker, jeg skal slå op ifølge opskriften. Og så sætter jeg det ind over den øverste pind her. Så nu har jeg altså garnnøglen her bagud og garnenden fortil her. Og så skal vi lige have snoet det en gang, og der er det altså vigtigt, at vi snor den rigtige vej. Og der tager jeg fat i det bagerste her og lægger ind over denne her vej. Så nu har jeg garnenden bagud og garnnøglen foran. Og hvis vi lige skal tjekke, at vi har snået den rigtige vej, så hvis vi kigger her, så den tråd, der ligger øverst her, det er altså den, der hører til vores garnnøgle. Den her snoning, det er vores første maske. Så den næste maske, vi skal lave, den skal vi lave på den nederste pind. Og når vi laver det her opslag, så får den nederste pind altid garn fra det øverste, og den øverste pind får altid garn fra det nederste. Og måden, jeg holder mit garn på, det er ligesom når vi laver krydsopslag, hvor vi tager vores pegefinger og vores tommelfinger ind her, og så fat i garnet, så vil vi jo normalt gøre sådan her til krydsopslag. Der holder jeg bare min håndryg sådan her, altså i stedet for at dreje den op. Så nu skal den nederste pind her have garn fra det øverste, og hver gang jeg snor garnet rundt om min pind, så gør jeg det altid nedefra og opover. Så nederste pind, øverste garn, garnet nedenunder pinden og op over pinden. Så var det en maske på hver pind her. Så skal den øverste have fra den nederste. Tager mit garn ind imellem her under den øverste pind og op over den nederste pind med det øverste garn under pinden og op over. Så er der 2 masker på hver pind. Øverste, nederste garn, nederste, øverste garn. Og så tæller jeg altså bare nu her, hver gang at jeg har slået 2 masker op. Så jeg har altså 3 her, øverste, nederste garn, 4, 5, 6, og sådan fortsætter jeg indtil at jeg har det rigtige antal masker på begge pinde her. Så er jeg færdig med at slå mine masker op her. Jeg har det rigtige antal på begge pinde her. Så nu har jeg altså åbne masker, både på den øverste pind her og på den nederste pind. Og når vi er færdige med at slå op, så skal vi lige gøre sådan, at de her masker de ikke løber nogen steder. Og det gør jeg ved at tage det øverste garn her, det der er vores garnende, og lige lægge ind over sådan her, og holde fast på den herinde. Og jeg holder bare fast, indtil jeg lige har strikket sådan et par masker, så kan jeg roligt slippe den igen. Men hvis vi lige kigger på det her opslag, så har vi altså retsiden mod os nu. Den ser sådan her ud. Og hvis vi vender rundt, så kan vi se, at det her, det er vrangsiden, fordi vi kan se de her vrangbobler, der ligger her i midten af vores opslag. Men nu skal vi altså i gang med at strikke den ene halvdel af de her masker, altså den halvdel, der sidder på den ene pind. Og vi skal strikke fra retsiden af, så derfor så vender jeg lige rundt en gang, sådan så jeg har retsiden mod mig her og mit garn her. Og den nederste pind, den kan jeg sådan set lige trække ud, fordi de masker skal vi ikke bruge til noget endnu. Sådan så de sidder på wiren, og pinden ikke er i vejen. Og så skal jeg have fat i den anden ende af denne her rundpind, og det er vigtigt, at du lige tjekker, at du har fat i den rundpind, som du også skal til at strikke maskerne fra her. Og så skal vi simpelthen bare i gang med det, der hedder en pind 1, hvor vi strikker maskerne ret. Og jeg holder så stadigvæk fast på den her garnende, så mine masker ikke løber nogen steder. Så nu strikker jeg lige et par masker her ret. Og så kan jeg altså bare slippe den der garnende der.
Men nu strikker jeg alle masker på den her pind ret, og det er det, der hedder en pind 1 i opskriften. Så er jeg ved at være ved vejs ende her med min pind 1, og mit arbejde ser nu sådan her ud. Så vender jeg rundt til vrangsiden og strikker ret igen. Så jeg strikker altså en pind ret mere, og det er det, der hedder en pind 2 i opskriften. Så er jeg ved vejs ende her på min pind 2. Vender rundt til retsiden og skal i gang med en pind 3. Og på pind 3 i det her vævestrikmønster, nu skal jeg lige have fat i en rigtig ende garn her. Der skal vi strikke en maske ret og løfte en maske løst af. Og den første maske skal strikkes ret. Og så skal vi løfte en maske løst af. Og på retsiden, der skal den løftes af med garnet bag arbejdet. Så vores garn, det bliver altså bare heromme, når vi går ind i masken fra højre mod venstre. Sådan her. Og løfter den af. Strikker en ret. Og løfter en maske af. Strikker en ret. Og løfter en maske af. Og sådan fortsætter jeg altså pinden ud her. Og det var den sidste maske på pind 3 i det her mønster. Pind 4 foregår fra vrangsiden af, og der skal vi også løfte masker af, men på vrangsiden, der skal vi have garnet foran arbejdet. Så den første maske, den strikker jeg ret, og så skal jeg løfte en maske af med garnet foran arbejdet, så der sætter jeg lige min højre pind ind bag garnet her, løfter masken af, og tilbage med garnet, så garnet nu ligger sådan foran masken her. Strikker en ret, smider pinden bag mit garn, og løfter masken af, og tilbage med garnet. En ret, pinden bag garnet, løfter maske af, og tilbage med garnet. Og sådan fortsætter jeg pinden ud her. Og når jeg har strikket den her pind 4, så strikker jeg 2 pinde ret igen, og så kan vi lige se, hvordan det ser ud. Så blev jeg færdig med min pind 4 fra vrangsiden af, og har strikket 2 pinde ret efterfølgende, altså pind 5 og 6. Så nu mangler jeg 7 og 8 i det her vævestrikmønster. Og 7 og 8 er egentlig magen til 3 og 4. Forskellen er bare, at vi starter med at strikke 2 ret, inden vi løfter en maske af, og slutter med 2 ret. Så jeg strikker altså 2 masker ret her, og jeg er på retsiden, så jeg løfter masken af med garnet bag arbejdet. Strikker en ret, og løfter maske af med garnet bag arbejdet. Og pinden slutter altså med 2 ret. Vender rundt til pind 8 her, som ligeledes starter med 2 ret. Og på vrangsiden løfter vi jo af med garnet foran arbejdet, så jeg sætter pinden ind bag garnet. Løfter masken af og tilbage med garnet. Strikker en ret, pinden bag garnet, løfter masken af, tilbage med garnet og strikker en ret. Og den her pind slutter altså også med 2 ret. Nu er jeg færdig med alle 8 pinde i det her vævestrikmønster. Så nu vil jeg gentage de 8 pinde, indtil at mit arbejde måler det antal centimeter, der er beskrevet i opskriften. Du skal selvfølgelig huske at slutte på den rigtige pind. Det er vigtigt for, at mønstret passer, når vi skal til at strikke rundt. Når jeg har færdiggjort stykket, så bryder jeg garnet og sætter det til hernede. Og der skal vi altså sætte det til fra vrangsiden af, da vores første pind er en pind 2. Sætter maskerne ind på pinden og strikker videre herfra. Strikker igen det antal centimeter, vi skal ifølge opskriften. Og i den næste video kommer jeg så til at vise, hvordan vi samler masker op her i kanten og begynder at strikke rundt over de her masker.